I den her video, der vil jeg gennemgå det JavaScript, jeg har lavet for at kunne udfylde den her bookingformular, hvor man kan skrive navn, e-mail, telefonnummer, vælge antal personer, om der skal være ekstra opredning, og så vælge dato i kalenderen. Og når man så booker, så får man ligesom en bekræftelse eller en kvittering på det, man har bestilt. Til at starte med, så er der oprettet et tomt array, som så skal indeholde de datoer, som brugeren vælger. Og derefter er der oprettet en variabel, der hedder calendar, som går ind og tager fat i det element inde i HTML'et i dommen, som har ID'et locus-calendar, som altså er her, hvor selve kalenderen ligger. Og det samme er der gjort med ID'et booking form, hvor der er lavet en variabel, der hedder form, som er selve bookingformularen. Og så er der også lavet en variabel, der hedder cells, som går ind i variablen kalender og tager alle de tags, som hedder TD, som står for table data, inde i kalenderen. Og det bliver altså brugt ned i for loopet, hvor længden af den her variabel cells gennemgås. Og det gør den ved at starte på indeks 0, som er det første indeks. Og hvis i'et, så altså 0, er mindre end længden af cells, så bliver der tilføjet 1 ved det her i++, som betyder +1. Og her er der lagt en event listener på, som ligesom ligger og lytter efter, om der bliver klikket på en af de her celler. Og hvis der bliver klikket på en celle, så bliver den her funktion kørt. Og inde i funktionen er der den her variabel, der hedder chosen, som går ind og tager lige præcis der, hvor der er blevet trykket på, og tager indholdet, altså text content derfra, som så bliver skubbet ind i arrayet select dates, hernede hvor der står push. Og her kan vi så senere, når vi får kvitteringen, få de valgte datoer fra arrayet. Efterfølgende har vi funktionen calculate price, som udregner prisen for opholdet, og det gør den ved, at der er den her basispris, som så bliver ganget med en matematisk operator med antallet af netter, der er valgt. Og den finder så antallet af netter via selected dates, som er arrayet. Herefter har vi endnu en event listener, som ligger på form, som er formularen, som gør, at når man trykker på book, så bliver det næste stykke kode udført. Og til at starte med, så bliver der altså oprettet den her liste af variabler, som har navn, e-mail, landekode, som går ind i dommen og tager de elementer, der har ID'erne, såsom navn, e-mail og landekode, og tager value, så altså værdien, det der er blevet skrevet ind i bookingformularen, og gemmer det. Og her er der også brugt en if til at se, om nogle af felterne er udfyldt. Så for eksempel her ved navn er der brugt en boolsk operator eller en sammenligningsoperator, som ser om feltet er lige med eller samme datatype. Så det vil sige, at hvis der ikke er noget i, så vil det altså sige, at det her er true. Og så er der den her logiske operator, som betyder or, hvilket betyder, at hvis hvis navn eller e-mail eller phone er tom, så kommer der den her alert, hvor der står udfyld venligst alle felterne. Og her bliver der oprettet et objekt, hvor dataerne, kan man sige, fra tidligere bliver samlet under booking info, hvor også datoerne i selected dates arrayet er samlet. Og her bliver det altså brugt i alerten til ligesom at få dataerne ind på kvitteringen, hvor for eksempel i navn, så bliver der refereret til objektet bookinginfo.navn, som så tager navnet fra objektet.